Jeg ved, at Chang'e er deroppe. Hun sidder op på månen lige nu. Hvad i alverden? Der er kun dig og mig, Bungie. Vi to er de eneste, der stadig tror. Hej, jeg hedder Gobi. Hvad hedder du? Jeg plejer faktisk at være en usikker taler, og jeg tror, det er det, der kommer så særligt. Jeg ville ikke tale med ham der, hvis jeg var dig. Jeg hæver mig, det her sker. Vi skal nok bevise, at hun findes. Chang'e? Jeg vil have gaven! Jeg skal nok få fat i den gave. Og bringe den til Lunaria. Mister det menneske, man elsker allerhøjst. Nej. Forandrer man sig? Ja, jeg er her for at følge dig hjem. Vi spiller efter Lunaria-reglerne.